Snart er det marts, og marts er den første forårsmåned, i hvert fald ifølge kalenderen. Men jeg ved godt, at astrologerne siger, at foråret først starter den 20. marts. Men med udgangspunkt i den smukke fjord, som omgiver vores by, serverer vi en ny menu her fra denne uge af. Og der er allerede lidt små forårsingredienser. Vi besøger Thy, hvor vi får vores fantastiske Thylam, der blandt andet går i Thy Nationalpark. Og så har vi gemt nogle rabarber fra Kjeld fra sidste år. Og så snart det begynder at spire rundt omkring i vores nærliggende natur, så bliver tingene grønnere og grønnere. Vi har også været en tur i Himmerland, hvor det fantastiske dambrug leverer nogle skønne ørreder i det krystalklare, friske vand, som kommer op af jorden ude i Roldskov. Der er stenbiderroven selvfølgelig og blomster, og det hele taget så fornemmer man nu, at årstiderne skifter. Og vi glæder os til at se jer til en fantastisk dejlig pre-forårsmenu, som serveres fra denne uge af. Velkommen og velbekomme.